Saison. Men du, vi bliver ikke trænet ved at bruge charge nu, for jeg kommer aldrig til at vælge en charge i game. Jeg kan bruge pump og combat. Men er okay. Kan du skrive lidt op for din mic? Man kan næsten ikke høre dig. Den er helt over. Det er så grimt ind under hende her sunflower. Hun har røde håndflader. Ved du hvorfor nære de hvide under håndfladerne? Nej. Fordi alle har noget godt i sig. Ej, det må også være grønne. Ja, ikke? Bare ikke noget godt at sige til nærmest. Blå af jer. Blå charge. De er lige pt. Prøv at se her, hvis jeg tager en guld charge op i går. Så kommer der ikke nogen, så kommer der ikke flere af dem, fordi den bugger lige pt. Og det er uden fucking syg cranking. Ja, det, vi tager også lige et chocolate, altså, fordi ellers så... Nej, dude! Så er der jo ikke noget læring i det, hvis man ikke kan heale. Men der er heller ikke noget læring i at have uendelig healing. Så tager vi minis, fordi så... Nej! Fordi lad os sige, at du spiller endgame. Det er meget muligt, at du har brugt alt dit healing i endgame. Jamen, det her det er så ikke lige med zone og sådan noget. Du skal bygge, når du bygger ned. For tænk på, at det var et normalt game der, så ville du tage for all damage. Det er så fint, ja. Ja, controller spiller, hva? Det jeg hader mest med folk i går. Tror du, Aim Assist var fjernet? Hej. Det sagde alle jo. Folk sagde, at de håber, at Emesis bliver fjernet. Der var nogen, hvor Emesis ikke virkede på. Det er sikkert, fordi de har fået et skrald af Emesis. Bastille. Nu kommer Bastille. Jeg vidste godt, du sad der, og ærligt styrer dit controller ind. Det bliver du heller ikke bedre af. Folk kommer bare til at hade dig mere, end hvad de allerede gør. Og det er ingen løn. Det siger til alle, der bruger fucking aim assist og sidder og sweater i en creative. Ærligt, du får ikke folk til at elke mere. Du får søgt bare til at... Du bliver bare udstændende. Hvordan brugte den et skud der? Prøv at se dit aim, altså det er jo en milliard gange bedre end mit med det der aim assist der. Slå det legit fra, nej, for det er jo... Seriøst, du kan ikke, man tror... Det er hele en fucking creative, det er mere sjov end det fucking tryhard. Tryhard, det er turnering og arena. Det er tryhard game moves. Sådan. Og jeg mener, ser jeg dig lave... Prøv at se, det har du jo ikke! Det havde jeg lidt til, jeg ved ikke, hvordan det skete. Jeg har lige mødt ham med verdens bedste dame, når han ikke kan i med sidste olie i dag. Så nu er jeg... Jamen, jeg kan heller ikke finde ud af charge. Kan vi ikke bruge pump? Fordi jeg bliver heller ikke trænet, når jeg bruger charge, for jeg vil aldrig tage en charge i et normalt game, når jeg kan få pump. Så må jeg godt bruge i med sidste.
Hvorfor? Det er rent trader. Nej, for det er jo ikke noget med en fucking trader gør. Fordi okay, jeg siger bare, jeg bliver ikke bedre ved at bruge en charge, for jeg kommer aldrig til at tage en charge op. Og du må ikke bruge den der pump, du må kun bruge den. Jo, fordi jeg opgiver, der er altid fra grøn til lille. Men det er fint, jeg tager bare en blå. Kom ned derovre fra. Du forsøger at lægge den. Efter jeg 22, det er bare det værste i pumpen, det er den. Prøv at se! Ja, lige, en pump! Jo, jeg rammer dig én gang, ding. Én gang, imens du står i hovedet på mig. Og så... Fordi jeg dinger dig én gang, og du står op i hovedet på mig. Ja, jeg ramte dig tre gange, og du var lige foran mig. Jamen, det er bare sådan generelt, at du gør det hele tiden. Jeg skyder som pombager. Med pombagen, det går heller ikke særlig godt for mig. Se, hvor meget bedre pombagen tjener. Hvorfor tager du ikke skulle løbe der rundt der? Ej, jeg kom til at tage en charge op! Det, jeg må godt gå ind i sidst. Hvorfor? Det gør dig ikke bedre. Nej. Men alle andre controllers vil da gøre det. Ja, bare ikke lige creative. Altså, jeg ved face way. Det er ham, jeg har hørt det fra. Han synes, det er dumt at sidde sweaty creative. Han gør det sgu da selv, altså, men han nej, spiller... Nej, han gør ikke. Han spiller næsten aldrig creative. Ja, det er jo det, jeg siger. Så han ved det ikke. Jo, fordi han synes, det er ulækkert, dem der faktisk gør det. Så bruger jeg næsten også kun min shotgun. Se, hvordan hun bliver skidt på en fucking pump. Jeg prøver at se... Edden. Jeg bliver stor inde på ældet, så smadret ved et. Det er lige meget, for en pump er alligevel bedre. Pump, my favorite weapon. Oh, jeg har lydelag! Jeg fatter slet ikke, hvad der sker her. Jeg har fuld lydelag! Ej, jeg kan slet ikke høre noget. Ej, der gik sådan 3 sekunder før, at jeg kunne høre noget. Ja, så egentlig det er også sket med mit headset. Eller så er det noget, serveren gør, at vores headset fucker med os. Den her lyd her! Jeg føler smørken. Jeg kan stadig ikke spille med det her! Okay, du stop det. Vi skal lige prøve at fikse det. Ikke dræbe hende. Så, min er væk nu. Stadigvæk 2 sekunder. Jeg må vel godt bruge mini stadigvæk nu. Nej. Hilo, du minis! Nej, jeg har ikke en minis. Jeg er stadigvæk 51. Okay, jeg er 49 ved. Ikke bedre fighten. Det gør jeg sgu da heller ikke, men jeg droppede kun. Og jeg har lyttet lidt igen, stop. Ikke dræb mig, ikke dræb mig, stop det. Det er stadigvæk. Det har jeg ikke. Jeg må use det, vi lige bliver, fordi der er så meget. Hvor fuck er det? Ja, da du viser billedet, så var jeg stadigvæk hernede. Nej, jeg var ikke inde i vores, jeg var nede bag ved kanten. Stod nede på det der galaxy noget. Så skal jeg altså lige se, hvor du var. Du var, nej, stop ikke dræbe mig, ude i kanterne der, ikke? Og jeg sad bare oppe af væggen, der var Risa Bill, så sad jeg stadigvæk dernede uden at falde igennem det der. Fucking. Okay, nu tror jeg, at jeg er fuldt ud. Det gør jeg også. Yeah! Jeg skal lige lukke den, det der. Ej, nej, nej, du blev skidt på mit 153 lang. Ad, hvor jeg pumper meget bedre.
headshot. Du er ikke min far. Du er simpelthen. Det er ikke min skyld, at du har forældre, der beder dig om at fucking at lukke din dør. Jeg har ligesom tjener til dig. Ja, så alligevel, hvis de siger det, så gør jeg det ikke engang alligevel. Prøv at se, hvor dårlig en charge er. Det er jo helt åndssæbeligt. Prøv at se, mand. En charge kan ingenting. Du er fuldt kørt ud der. Men du har en lille shotgun, jeg har en blå. Så jeg tager lige en lille pumpe. Jeg har ikke en lille charge. Så tager jeg lille charge. Okay, gør det. Men der står alligevel 5-5, så det er ikke nogen, jeg har kørt ud. Ja, holy shit, man, et skud af dig. Hvordan kunne det en gun skade så meget på et jumpshot? Det plejer at være, at det er en charge, der aldrig kan skade på det, sådan nogle skytter. Det er der, hvor jeg altid rammer 20 og 30. Hvorhen? Hvor du er der? Eddie korser ham. Nej, så har du en væg der! Ja, du selvfølgelig havde du en væg der. Jeg var slet ikke. Jeg troede ikke, at du havde en væg der. Så havde du en væg, der var Eddie du. Og det er bare det, der fucker mig op. Det var meningen, jeg ville Eddie korser. En god spiller er en spiller, der bokser meget. Du bokser fucking langsomt, fordi jeg ikke pusher dig. Hvis jeg kommer og pusher dig, så kan du ikke nå at bokse dem ind og nok. Og det er det, jeg sagde. Se, så kan du alligevel ikke nå det. En god spiller, som ikke er dig, kan hun bare ikke finde ud af at bokse. Vi ser det lige bedre. Ew! Okay, nu må vi aldrig vise bills mere, før det er sådan der højst nødvendigt. Er det, kan man godt gå crash pad i det her? Har du stoppet dig selv? Det er uendeligt crash pad. Og boxet er en god spiller! Skip på en god spiller her! Vi har virkelig bare skip på en bedre spiller! Nej, nej, nej! Nej, hvor bliver han skip på? Puha! Nej, det er jo helt dumt! Nej, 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 han blev skip på! Nej, jeg gjorde ikke. God fuck i helvede gjorde du så? Nej. Jeg skid bedre på dig, end hvad nogen professionelle spillere nogensinde ville gøre. Jeg kom ind. Og nu er jeg sådan noget skrald om lortehedset igen, altså. Hvor er du henne? Hvor du sidder der nu? Vi har bare lige skidt på en bedre spiller! Ah! Ah! Controller! Du er i hvert fald ikke slået aim assist fra! Hvorfor skal du lyve mig op i ansigtet? Jeg har ikke slået aim assist fra, den står på nøde. Du sagde lige, jeg har ikke slået aim assist fra, sagde du lige. Jeg sagde, jeg har slået aim assist fra, den står nej, det sagde du nemlig ikke. Fint, stop, ikke dræb mig, jeg skal klippe det der.